man sætter sig til at lave nogle andre ting, end det man egentlig skulle, så er det sød musik opstår. Og det er det, de her drenge har gjort, som er EPtronicGeeks featuring ChemicalPezZ. Energi er lige med en halv gange massen gange farten i alle. Den resulterende kraft er lige med massen gange accelerationen. Den alvidende Einstein siger, energien er lige med massen gange lysets hastighed i alle. EP's veje er uransagelige.